Måske. Jeg mener, hvad med dig selv? Hvad med dig selv der? Du er da bare en taber. Kalder du mig for dyreplager, tøsedreng og efteraber? Og ja, så så man lige dig selv. Du er da nok. Helt ærligt, du er totalt forklaret alligevel sagtigt. Så kom an, så hvis du tørklæde. Dit lange sokkehy. For dine bukser flager, når jeg giver dig stokkefry. Og en sko lige i mosen. Jeg losser din mor hårdt. I skridtet råber alle ud af låsen. Dem der ligger på jorden må man træde på. Og dem der visker, de lyver. Hvis ikke de visker, jeg er rå. Min kæft har ingen holdeplads. Bas og vær på vagt. Og hvis der er mere med dig, så bliver det sagt. For det man siger er man selv. Det står i aktuel. At du er en flødekaramel. Så bytte købmand og klappe kage. Send den videre og brud skid, men aldrig tilbage. Det man siger er man selv. Det står i aktuel. At du er en flødekaramel. Så bytte købmand og klappe kage. Send den videre, men aldrig tilbage. Hvad med dig selv? Lille fryd, kom igen. Din mor hun er for gammel. Hun har 10 forskellige mænd. Og min far, han kan tæve hver en af dem. Og hvis du tror at helle gælder, må du hellere skynde dig hjem. Du giver mig spejl, når jeg disser dig. Men jeg er hook på at slappe dig med trumf, dobbelt spejl med du på. 1, 2, 3 kroner for mig. Se, jeg vandt. Du er en pæk, antilope og en røvfirkant. Og det var dig, der startede. Men mig, der slutter lortet af. Jeg kaster dig rundt, som jeg har med dig sidste skoledag. Du lagde op til duel, nu er du selv blevet ødelagt. Der bliver ikke mere med dig. Men hvis der gør, så bliver det Motherfucker sagt til de voksne. Fuck you, YouTube.